Den 1. 6. var der gamle elevdag på julemærket hjemmet Fjordmark Kollund. Kollund ligger i Sønderjylland. Julemærket hjemmet ligger med udsigt over Flensborg Fjord. Cirka en tredjedel af eleverne er fra Fyn, deraf er mange også fra Middelfart. Det er den eneste, der har lyst til at flytte ud. 350 motorcyklister med traditionen tro op på festdagen. Med sig havde de en check til julemærkehjemmet på 5.000 kroner.